og du kan huske, at du åbnede din mund. Du råbte i slutningen var ordet, og vi er nødt til at tage ordet alvorligt. Du sang, lad være med at være bange. Der er ikke noget at være bange for. Ingenting. Og i det mærkede du lettelsen. Du var ikke bange mere. Du kan slippe. Du sang. Forandringen er lige her. Du sang om en smukkere verden og om alle ord.